Hej, hvor er I seje. Vi kom selv op uden en. Hvad? Hej, Anker. Hej. Håber vi var. Jeg er klar med at filme. Robert, du skal længere ud. Så kører du. Kør, Tobias. Kør. Ej, det er da okay, det der. Er du god? Er du god? Har I mod på det? I er ikke bange eller noget? Okay. Nej, jeg har lige selv kørt ned af, at det fint op. Okay. Husk at vinke til jeres mor. Og far. Hej mor og far. I må også godt hilse på mig jo. Hej, Anker. Hej. Er I friske? Er I blevet gode til det? Vil I ikke spurgt bange eller noget som helst? Ej, var det fantastisk. Hvad? Skal jeg filme, når I kører ned? Jeg synes, der ligger en mand på løjpen der. Hvad gør I ved ham? Hvad kan vi gøre ved ham? Vi skal ikke sige, at den stopper lige om lidt. Vi skal se, hvordan han klarer den. Er det nu? Mads, nu stopper du den igen. Det var ikke mig, der gjorde det. Det var nok ham. Det går længere væk. Jeg var lige væk på det. Jeg står og griber dig, Ulla. Du skal ikke være bange. Men det er fint, hvis den er der, hun står ved siden af. Husk at vinke til mor. Også til mig, for så bliver jeg ked af det jo. Det er ikke så pænt. Hvad er det dog? Solskin og 6 graders varme i morgen. Jeg flytter ind. Ja, det gør det jo til det her. Det er vel okay.
Okay, jeg vil gerne køre. Hvad tænker du på efter? Ja, du skal bare køre ned. Og lige så stille ned til de andre. Ja. Og ingen spaghettier, eller pomfritter, eller hvad er det? Hårdt arbejde. Hej Anker. Hej. Er du klar nu? Nu skal du bare tage efter retningen og gøre det samme. Du skal bare stå, så du ikke kører ned. Du skal bare lige vente på, at de kører forbi. Hvad er det?